Tada! Så er jeg live og forsinket. Det plejer ikke at være mig, men alt gik galt. Strømmen gik, og blæren pressede på, og brillerne skulle pusses. Og jeg skulle lige ordne noget. Men nu er jeg her, og jeg synes godt nok, at det der lys, det er specielt. Nu skal vi se. Til gengæld henter jeg min computer, for det kunne jo være, at der er nogen, der gerne vil på, som ikke er kommet på endnu. Rundt. Og der så slet ikke kommer nogen på, så er det bare, hvad det er. Og til gengæld får du lov at se hele mit køkken. Med alle dets sædler. Men vi kan ikke have, at der er nogen, der står ude og banker på. Dup, dup, lup, dup, dup, dup. Og så siger vi lige hjertes sandhed. Jeg skal sikre mig, at der ikke er nogen, der står og venter. Men til gengæld kan jeg lige en handling, et kriterie, siger gruppen. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Da-dam, da-dam. Da-dam, da-dam. Jeg er på, kære skønne mennesker, men jeg venter også på, at der kommer flere. Og så tager jeg lige mellemtiden og connecter mig endnu mere med mit højere selv. Og så kan det være, at jeg med mit højere selv kalder flere af jer ind. Så skriver jeg lige nogen til nogen af de skønne væsener, jeg kender. Så kan I komme her ind. Da-da-da-dam. Så nogle af dem, der allerede er inde i gruppen, kan komme med og se, at der foregår en live. Så jeg ikke bare sidder her helt alene. Og uanset hvad, så er jeg på en mission. Så kæreste du, velkommen til her. Jeg hedder Sanne Fikkel, og jeg er på en mission fra hjertet, som handler om at hjælpe så mange sensitive ind til deres nuværende hjertes sandhed, så dit hjerte ikke er farvet og præget af det, du bærer med dig i din tidligere liv, af blandt andet karmiske aftryk og ekkoer fra en svunden tid. Og det viser sig blandt andet ved, at når du går i den retning, så er der noget, der trækker dig tilbage, at det, du prøver, det virker ikke. At du begynder at gå, men der er modstand, uden det giver mening, hvor den kommer fra. At du prøver de samme ting som andre, men du har ikke de samme resultater. Når der er nogle relationer i dit liv, som altid er svære, uden det giver mening, hvorfor, når du har arbejdet meget med dig selv, og både resultaterne udebliver, der er stadigvæk nogle ting, der er svære, og du bliver ved med at gå tilbage, så er det ikke din skyld. Så er det fordi, at der ligger nogle karmiske aftryk, nogle karmiske ekkoer fra sådan en svunden tid, der ligesom ligger bagfra og giver os en form for, det er egentlig ikke medvind, det er snarere modvind. Vi er derved så oppe imod noget, som vi ikke selv ved, hvad er. Og det er noget af det, som jeg gerne vil give dig en smagsprøve på her i dag. Jeg laver et kæmpestort arrangement i form af det her. Det her, det kommer til at være en hundrededel af det, jeg laver den 23. april, hvor jeg går live via Zoom. Og der går jeg live i 3 timer, og det arrangement, det optager jeg. Og du kan så downloade det og have adgang til det for evigt, eller til evigt eje. Og der går jeg meget mere i dybden med det her, som netop handler om at bruge den her medfølende energi til at give en forståelse af det, du bærer med dig fra din tidligere liv. Så først vil jeg lære dig en teknik, der hedder adskillelse. Den har jeg brugt i mange år. Jeg kalder den at skelne. Og det, du skal kunne lære at skelne for at få det godt, det er, når du er i dit højere selv, som bor i hele det her,
For nogle af jer bor i jeres højere selv herude. Og så er det, at resultaterne er svære. Du har det ikke godt, du føler dig afskåret, du føler dig alene, du føler dig fortabt, du har ikke lyst til at leve. Det er, når du har afskåret dig fra dit højere selv. Når du får dit højere selv, som jeg kan hjælpe dig med, ned på plads, hvor den skal være i din krop, så føler du dig levende, levendegjort, frigjort, opløftet, tryg og håbefuld. Og du kan mærke, at der ligesom er liv i dit indre skov. Jeg drikker altså meget vand altid. Så det var den ene del af dig. Det er den, du bør være i det meste af tiden. Og når du så er forbundet til dit højeste, bedste selv, og selvom skærmen her er slut, eller skævt, jeg kan ikke trække den på plads, fordi der er en ledning, der trækker det hele skævt. Hej, og dig kan jeg huske, men jeg kan ikke lige huske dit navn. Det er Sne oppe fra. Jeg tror, du bor ikke i Drammen, Sne. Du bor ved, hvad er det, den anden, den by, der minder om den? Det er også lige meget. Velkommen til dig, Sne. Det er godt at se dig. Så det er så vigtigt, at du husker, at du altid er dit højeste, bedste selv. Og når du er dit bedste selv, er du forbundet til dit højeste selv. Så kan du så være dit laveste selv, og det er den del i dig, jeg i dag taler til. Og dit laveste selv bor nede i maven. Og dit laveste selv kalder jeg barnet, egoet, frygten. Altså barnet, det indre barn. Barn, det indre barn, frygten, det ubevidste jeg, dit utilstrækkelige jeg, selvsabotøren, dit lidende jeg, dit smertefulde jeg, dit offer. Og det går hånd i hånd med hele din maveregion. Men du er ikke din sorg. Så nu får du en masse gode sandheder. Du er ikke lige her og nu den person, der har været ude for det, du har været ude for tidligere. Det ved jeg ikke, om du ved. Du er ikke den person, du var engang. Du er heller ikke den person, der har været ude for det, du har været ude for engang. Det betyder også, at du ikke er dit laveste selv. Du er heller ikke dit værste selv. Du er heller ikke dit selvsaboterende selv. Det er noget i dig, men det er ikke dig. Og du er heller ikke din krop. Din krop er sin egen entitet, er sin egen bevidsthed i sig selv. Og når du begynder at huske det her med at adskille dig, okay, jeg kan vælge at være mit højeste, bedste selv, og når du er der i den her energi, jeg er mit højeste, bedste selv, så ved du, at alt, der sker, er en årsag. Så lærer du alting, du forstår alting. Du tager ved lære, ikke at lære af tingene, men du tager ved lære af tingene, du forbedrer til næste gang. Og du bliver ved med at udvikle dig, når du er i dit højeste, bedste selv. Jo mere tid du er forbundet til dit laveste selv, og er din sorg, er din smerte, er din dårlige oplevelse, er din sorg, er din tristhed, er din skamfuldhed, er din vrede, desto mere udfordret vil du være. Desto langt, langt mere udfordret vil du være. Så når du er i dit bedste selv, så ser du muligheder, du ser det gode, du ser lektien, du forstår det hele, det giver mening, du bevæger dig fremad, det er let, du har det godt i dig selv. Så er der modsætning, når du er forbundet til dit laveste selv. Du er trist, du er slitten på norsk, det er lidt det samme som på dansk, slidt, udbrændt, udmattet, trist, forsmået, du har ondt. Jeg har flået en negl, så jeg skal lige have min neglefil. Og det er så vigtigt, at du begynder hver dag at foretage den her adskillelse. Jeg centrerer mig lige i mit bedste selv, så forstår jeg bedre, og så kan jeg forandre. Men har du stress eller er udbrændt og er i smerte, så er du ikke dit højeste, bedste selv. Så dengang jeg havde kroniske smerter, og havde det af helvedes til, og havde posttraumatisk stress, der healede jeg mig selv fra mit højeste, bedste selv, ved at bruge de her sætninger. Og hold kæft mand, jeg har allerede gjort det for 10 år siden, jeg blev helt rørt. For 10 år siden lavede jeg det her arbejde, så når jeg var ude at gå med den her smertefulde, stive krop, hvor jeg ikke havde det godt, og sagde, jeg er ked af, at jeg har smertet dig og har gjort dig ondt. Og så snakkede jeg til kroppen,
og den ødelagte del i mig, fordi jeg, ja, jeg Sanne, har været fuldstændig ødelagt som menneske. Så hej og velkommen til. Jeg hedder Sanne Fikkel og er stifteren af hjertekriger.dk. Jeg har haft mange navne igennem tiden, fordi jeg gerne vil prøve alt af. Jeg vil gerne prøve at være i de forskellige bevidsthedsniveauer, i de forskellige navnesetups. Jeg har aldrig vil have fire navne, som jeg er født med. I 10 år havde jeg tre navne, og oh my god, det var fucking lækkert. Så fik jeg fire navne igen. Oh my freaking fucking lord. Og så kom jeg tilbage til at have noget, jeg aldrig har prøvet før. To navne Sanne Fikkel, og det er den største fryd. Det er ikke godt for dig, der er født med to navne, kun har to navne. Fordi du kun har to facetter at køre på. Pling, plong, sort, hvid, åben, lukket, enten eller. Mens du oftest mister dig selv til fire navne. Jeg har haft det sorte bælte i selvdestruktiv adfærd. Jeg har haft det sorte bælte i selvhad, selvlede, selvskam, selvafstraffelse, selvbebrejdelse. Jeg har haft to spiseforstyrrelser, kroniske smerter, posttraumatisk stress, udbrændt, dybe traumer. Har ikke haft lyst til at ville være her, har opgivet i at være i det her liv mange gange. Men hver gang rejser jeg mig. For jeg har en mission, jeg har haft lige siden jeg var en lille pitte, en lille pige. Jeg skulle lige til at snakke norsk, da jeg var en lille bitten jente. Og det var det, som min familie har udskammet mig for. For det, jeg er vokset op i. Jeg er vokset op i en familie, som har udskammet mig, udskældt mig, forkert gjort mig. Udkastede mig, altså kastede mig ud, du ved, hvad vil jeg ikke have noget med dig at gøre, fordi jeg er født som en fri sjæl. Min største værdi er min frihed. Jeg vil være fri. Det betød, at jeg også ville være den bedste til fodbold, jeg ville være den bedste til det, jeg lavede, jeg ville være den bedste til alt, hvad jeg overhovedet kunne. Og det er bare min natur. Selvfølgelig har der været en del i mig, der har sagt, jeg skal være bedre end andre. Fordi min familie har ved Gud mindet mig om, hvor lille og elendig og usel og forkert og grim og uønsket og uelsket jeg var. Så da jeg gik der og sagde, undskyld, at jeg har krænket dig, så talte jeg til kroppen, som ser sådan her ud på begge mine knæ. Sådan her ser jeg ud på begge mine knæ. Jeg sagde det til den ødelagte del i mig. Jeg er ked af, at jeg har såret dig. Jeg er ked af, at jeg har ødelagt dig. Jeg er ked af, at jeg har misbrugt dig. Jeg er ked af, at jeg har svigtet dig. Jeg er ked af, at jeg har krænket dig, som jeg har. Og jeg kørte timevis. Og lige så stille fik jeg hævet mig op på en højere frekvens. Ved hjælp af mit højere selv, jeg brugte til at hele mig selv. Så jeg hedder Sanne Fikkel og er stifteren af hjertekriger.dk. Jeg er på tre missioner. Jeg hjælper både sensitive ind til deres hjertes sandhed, så de kan udleve deres egen hjertes sandhed og komme ind til den del i dem selv, hvor de bliver selvhelende og selvgenererende. Og til jer har jeg online kurser, som jeg kan supplere med sessioner. Så har jeg den anden målgruppe, som er den, jeg har haft i flest år, som er, jeg hjælper sansestærke behandlerkvinder ind til deres hjertes sandhed, så de står 200% mere synligt og tydeligt i dem selv. Og yder mere ved brug af færre ressourcer. Jeg hjælper de her sansestærke behandlerkvinder ind og stå virkelig stærkt i deres hjertes sandhed, så de ikke mister dem selv til klienterne, til familien, til livet, til mænd eller kærligheden. Og så har jeg den sidste, og den er jeg ikke så skarp i at sige endnu, fordi jeg har ikke min lille mappe her. Men jeg hjælper især og med den største glædeste og begejstring, succesrige kvindelige ledere, med at føle sig dybt derinde i det elskede og værdsat helt indefra. Så de ikke går på kompromis med kvaliteten af deres arbejde, og så de ikke går på kompromis med kvaliteten af deres egen arbejde og deres egen omsorg, uden og miste dem selv til autopiloten, hvor de mister forbundheden til deres krop. Jeg kan den ikke helt endnu. Så kom der nummer to på. Så hvem er nummer to i skønne mennesker? Kan I så sige hej? Skål.
Jeg har lavet det, jeg laver i snart 17 år. Jeg brænder for at frigøre og forløse dig for alt det, du har med fra din tidligere liv, din forældres sjælelektier, din egen karmiske imprint, din egen karma, din egen smerte, din egen uforløste, uhelede traumer. Jeg har for at frigøre dig for alt det, der slet ikke er dit eget, så du kan komme ind til dit eget hjertes sandhed, som jeg har lykkedes for år tilbage. Og jeg bliver stadigvæk ved med at finde nye lag, jeg kan frigøre mig fra. Jeg er sensitiv håndteringsekspert. Jeg er krops- og adfærdsforandringsekspert. Jeg er energiekspert. Jeg er shaman. Jeg er alkymist. Jeg er simpelthen så mange ting. Og ligesom dig er jeg bare et menneske på godt og ondt. Og når vi lige om lidt, når jeg skal lige om lidt introducere dig til de her fine, gode remser, og give dig en smagsprøve på, hvad karmisk clearing er, så taler jeg i den tid til den ødelagte del i dig, til dit fortids jeg, til dit tidligere livs jeg. Jeg taler til den del, du var, og til de oplevelser, du har haft. Så lige om lidt, så skal du ikke lytte fra den del i dig, men fra et neutralt sted inde i dig. Nå, hvor fint. Sne, hun skriver. Snø på engelsk. Det er Stavanger, du bor i. Det rigtige, kæreste Sne. Tak for kundskaberne. Det med de konkrete øvelser hjælper mig en masse. Tak. Og tak for, Anna, at du har været med på min forløsning. Jeg vil snakke til min krop. Jeg har specielt smerte i min lægge og lår. Dine beiner, Sne, er kontrol og usikkerhed. Så du kan bruge den her remsesne. Du kender den måske nok godt allerede fra nogle af kurserne. Jeg overgiver mig, jeg giver slip. Jeg sætter mig selv fri på nye og dybere planer. Den kan du bruge, og den kan sne bruge. Jeg overgiver mig, jeg giver slip. Jeg sætter mig selv fri på nye og dybere planer. Det kan også være, at du bare siger igen og igen. Jeg overgiver mig, jeg kapitulerer. Jeg giver slip. Jeg sætter mig fri. Fordi i læggene og i lårene sidder kontrol. Og så må du også have ondt. Her hofterne bagved oppe langs med iskas. Ja. Det du skal huske på den her spirituelle rejse, igen, det er, du er ikke den, du var. Du er ikke den, der har været ude for det, du har været ude for i fortiden. Du er ikke din smerte, du er ikke din sorg, du er ikke din lidelse, du er ikke dit forvrængede jeg. Fordi du har ligesom jeg forvrængelser med i dit livsperspektiv. Jeg ser måske en flaske. Du ser noget, du ikke forstår. Kan du følge mig? Du ser en tom, meningsløs figur. Jeg ser min elskede Ganesh. Kan du følge mig? Du ser nogle helt igennem flotte blomster. Jeg ser nogle tørre, døde siv. Det er bare et eksempel. Så det er eksempler på de her energiaftryk, der sidder både på vores hornhinde og på vores hjertebevidsthed fra tidligere liv. Så når du igennem livet har mødt et menneske, du tænker, oh my god, jeg kan ikke lide ham. Ja. Nej tak. Eller du bare går i clinch, du bliver trigget, du bliver aktiveret, du bliver sendt eller frustreret. Boop, så ved du, at din gamle sår er på spil. Og du ved ikke altid, at det ikke er din nuværende sår, men at vi skal tilbage, ikke både til din fortidssår, men helt tilbage til enten din fars eller mors eller din slægtninge. Eller dit eget ekko, dit eget karmiske ekko. Fra mange, mange gamle liv tilbage. Så hvor mange er det? Hvor mange liv har vi egentlig alle sammen med os? Det er jo rigtig, rigtig, rigtig interessant. Jeg skal lige sikre mig, at du har det der. Det er jo rigtig interessant at spørge sig selv, hvor mange liv vi har bag os. Hvad nu, hvis vi havde 17 millioner liv bag os? Hvad hvis vi havde 17 millioner liv bag os? Det ved vi jo ikke, gør vi det? Vi ved ikke, hvad der sker i morgen. Vi ved ikke, hvad der er sket i det sidste liv.
Og jo mere du tror, du ved, hvad der er foregået, desto mindre ved du. Jo mere du tror, du ved, desto mindre ved du. Ved du, hvorfor jeg er et omvandrende leksikon? Ved du, hvorfor jeg kan læse hele din skæbne og alle menneskers skæbner, bare ved at spørge og kigge? Fordi jeg ikke har det. Fordi der ikke er nogen endegyldig sandhed. Fordi jeg åbner mig mere og mere for hver dag. Fordi jeg hver dag lærer nyt. Og fordi, at jeg ved, der er en anden sandhed. En i dag, en i morgen, en ny på søndag. Kan du følge mig? Så jo mindre du husker, du ved, desto mere åbner du dig. Og jo mere du tror, du ved, tror du kan, tror du skal, desto mere handler du og agerer du ud fra dit laveste selv. Min nye mentor, han taler om, at vi har de her fire udviklingsstadier. Dem kan du lære mere om og forstå bedre, hvor du er, hvis du vælger at komme med på mit 7 ugers karmisk dharmaforløb. Det hedder et 7 ugers dharmaforløb. Det starter også der den 23. april, samtidig med det andet forløb faktisk. Det er ikke den. Jeg har jo det her 3 timers event den 23. april. Det starter nøjagtigt samme dag, og de starter op på samme dag. Det ene er kun 3 timer, men det starter den dag, mit 7 ugers dharmaforløb starter op. Og de her 4 stadier, det er, at alt sker imod mig. Det er det laveste stadie, vi ligesom bliver født på. Au, det skete mod mig. Au, hvorfor gjorde du det mod mig? Oh, det kan du ikke være bekendt. Det er synd for mig. Så det første stadie, det er offeret. Alt sker imod mig, det er hårdt for mig, det er synd for mig. Jeg er alene, og den kender vi alle sammen. Og den kan vi stadigvæk bære med op, uanset hvor langt vi kommer op. Men det er ikke det, der er meningen. Når vi så er på andet stadie, okay, jeg begynder nu at forstå, det sker ikke mod mig, det sker til mig og for mig, for at jeg skal tage det, sige tak. Jeg begynder at kigge på, hvad det er. Skål. Så første stadie, det går lige direkte ind og rammer os ved et offer. Anden stadie kommer det til os. Okay, jeg har frigjort mig fra min store smerte og alle mine følelser. Jeg har vundet mere op. Jeg er kommet ud af min puppe. Jeg har fået nogle fjer på, som beskytter mig. Så i andet stadie begynder vi sådan at kunne forstå, vi slår os stadig. Vi bliver stadig et offer. Det går direkte ind. Men på anden stadie begynder vi at tage mere ved lære. På tredje stadie, der begynder vi at tage mere ansvar. Det gør man ikke helt oppe i anden stadie eller på anden niveau. Det er ikke noget med dimensionerne at gøre. Så på tredje begynder man at tage ansvar. Man arbejder på sin sorg, man frigør sig fra sin sorg. Men det, der så gør, at man ikke bliver frigjort og forløst og får sat alt fri i tredje stadie, det er, at man stadigvæk omgår sine forældre, der bor i første. Og man stadigvæk er sammen med en partner, der kommer nede fra første. Eller at man arbejder på et arbejde, der er på anden niveau. Så det er også en af grundene til, at jeg ikke selv har haft helt nemt ved at komme op og være i fjerde. Hvor jeg står mere og mere og mere frit. Når vi er i tredje stadie, så siger vi, jeg ejer, jeg forstår, jeg tager ansvar, og jeg forløser, og jeg frigør mig. Så bliver vi ved med at arbejde os hen mod, vi kan kalde det gudsbevidstheden, eller kristusbevidstheden, eller den her helhedsorienterede, hvor vi er fuldstændig neutrale som menneske. Dig, der kender mig, du kan godt mærke, at jeg er anderledes i dag. Jeg lyder også anderledes. Jeg ser også anderledes ud. Og det er, fordi jeg er fuld gang med at sætte mig op på det fjerde niveau. Og det betyder, at er man på fjerde niveau, så bliver man ikke trigget, man bliver ikke ramt, man går ikke i knæ, man forstår, man kommer videre. Og man er ikke afskåret hverken fra sig selv, eller kilden af universet, eller pengene. Men det er hårdt og barskt og ensomt at komme op, både på tredje og fjerde. Men det vi alle sammen søger hen mod, det er at blive fuldstændig forløst og frigjort. Så vi ikke har en mentor, der skal forløse os. Det er meget nede i anden.
Det er, når man er på andet stadie, hvor man så bruger sit ubevidste jeg. Åh, den her mentor skal jeg have, for han, hun skal forløse mig. Jeg er sammen med en partner, fordi jeg håber, at han eller hun vil redde mig. Eller de giver mig tryghed i form af penge. Jeg vil hellere være i anden eller tredje forbundet til en partner i første, men du kan ikke forstå, hvorfor du bliver syg og ikke har det godt. Så skal vi fra tredje op i fjerde. Så er der nogle bånd, der skal slippes. Så hvordan kommer vi op på tredje og fjerde niveau? Det er det, du skal bruge den her øvelse, at du husker, at du er dit højeste, bedste selv. Det er det, du husker, at det ikke sker imod dig. Også når din hund, mange, mange, mange mennesker, er meget mere knyttet til deres hund eller kat, end de er til dem selv og deres eget hjerte og deres egen krop. Så når deres hund eller kat dør, så mister de dem selv fuldstændig. Ja, selvfølgelig, jeg vil jo også selv blive ked af det, hvis jeg mistede et husdyr. Men jeg vil ikke gå i stykker. Og jeg vil ikke være fuldstændig knust. Fordi det er mit hjerte, jeg skal være knyttet til. Fordi hvis du er overtilknyttet til, at dine børn har det godt, det vil sige, hvis du er overknyttet til, at dine børn skal have det godt, så hvis ikke de har det godt, så går du også i stykker. Jeg havde en veninde på et tidspunkt, hvor jeg sagde, prøv at høre her, alle dine tre børn er lige nu i stykker. Det hjælper ikke noget, at du også er gået i stykker, ligesom dine børn. Det hjælper ikke noget, at du skal være den stærke, og så går du ned og er ødelagt sammen med dem. Og det kunne hun godt se. Så er du overtilknyttet til dine børn, til dine penge, til din partner, til din husdyr, til dit arbejde, og bliver nemt ramt og trigget og går i stykker og har alt for mange følelser involveret, så er du nede i, så har du følelserne nede i, på første stadie. Du navigerer selv i anden og glemmer at være på tredje, hvor du forstår, at der er en mening med alting. På første stadie knytter vi os alt for meget til alt og alle. Vi kan slet ikke have, at vi ikke har de her mennesker i liv. Vi skal have det hele. Vi er egentlig ret små og ret krævende og følelsesmæssigt umodne, når vi er derinde. Jeg begyndte at klø, og så blev jeg lige øm. Det beklager jeg altså. Så jeg sidder her og niver i mit lymfevævet. Det beklager jeg. Det er ikke fordi, jeg sidder og kramser på min egen babser. Ja, jeg bliver så tør i munden, når jeg holder de her foredrag. Skål. Også til dig. Jeg sidder hele, mens jeg sidder her. Så det, du skal tænke over, og det er det, som man gør, når man er på andet stadie, det er, på andet stadie begynder vi at forstå, sætte i systemer, forstå sammenhængen. Vi begynder sådan at erkende, det er mig, der har gjort noget forkert. Shit, det har jeg også selv kaldt ind. Vi begynder ligesom at forstå årsag og virkning. Men man kommer ikke op på tredje stadie, før man begynder at praktisere det. Hej igen, sne. Så man kommer ikke op på tredje stadie, før man tager ansvar. Før man frigør. Før man tager handling. Og før man begynder at gå vejen. Man står stadigvæk meget stille nede på andet stadie. Det er der, de fleste spirituelle, de faktisk er. Fordi de fleste spirituelle mennesker har desværre ikke fået forløst alt deres karma og lektier og smerte fra deres tidligere liv. Så hvem er nummer to, der er kommet på? Nej, det er Kara. Hej Kara, oppe fra Færøerne. Så nu har vi Norge og Færøerne til stede her. Og så kom der en til. Nej, hvor fint. Hvem er den tredje? Jeg skal se, om der er nogen. Jeg skal se her. Jeg er lige ved i gang med at invitere en masse mennesker. Og sne. Og ikke mindst Kara. I er så velkommen til at stille spørgsmål, hvis der er et eller andet, I kæmper med. Så kan jeg lære jer nogle remser i forhold til at forløse det. Hvem er det tredje skønne menneske, som sidder her og ser med? Jeg skal lige mærke efter, hvad vi skal tale om nu, eller om vi skal gå i gang med at clear. Vi skal gå i gang med at clear. Så det du gør, det er, at du kravler ned
i din krop. Du trækker vejret ind og har alt dit fokus på det her område. Og ligesom forestiller dig, at du henter dit højere selv hjem og ned på plads i din krop, hvor dit højeste selv skal befinde sig. Du trækker vejret dybt. Og så lukker du lige din endetarm. Enden af dit underliv. For kvinden er det vaginaen, og hvis det er en mand, så er det rektum. Lige lukker det sidste. Ikke meget, men bare en lille spænding. Og så lukker du på tissestrålen. Tissa er på svensk. Jeg kan det ikke på norsk. Tisse måske. Du lukker lige de tre underlivsmuskulatur. Og så gentager du efter mig. Og så husker du nu, mens jeg går i gang med at sige de her remser, at du er ikke din smerte. Du er ikke din fortid. Du er ikke dit ødelagte jeg. Du er ikke dit forvrængede jeg. Du er ikke din sjæl. Du er ikke din tidligere livs lektier. Du er heller ikke din forældres sjælelektier. Du er heller ikke din forældres smerte eller sorg eller lidelse. Så det du skal huske nu, når du siger de her remser, det er, at du taler til den, du var. Du bruger nu de her remser til at tale til den, du var. Og du gentager lige om lidt sætningerne efter mig og mærker, hvad der sker i din krop undervejs. Og vi starter først med en test. Du spørger nu dig selv og gentager helst gerne højt, hvis du kan, og mærker, hvad der sker bagefter. Så du gentager de her ord og mærker, hvad der sker i dit indre. Jeg er tryg ved at være i den her krop, og jeg er tryg ved at være i det her liv. Prøv at mærk, hvad der sker i din krop. Jeg er tryg ved at være i den her krop, jeg er tryg ved at være i det her liv. Hvordan mærkes det for dig? Det kan være, at du mærker, at din mave eller dit underliv trækker sig sammen. Det kan være, at du mærker, at der er sådan en knytnæv, der lukker sig omkring dit hjerte. Og har I lyst, så deler I det i chatten, hvad det er, du mærker eller føler. Og prøver at mærke igen, hvad der sker, når du siger den igen. Jeg er tryg ved at være i den her krop. Jeg er tryg ved at være i det her liv. Og hvis I har lyst, kan I dele det i chatten, for så kan jeg bedre hjælpe jer. Og hvis ikke du er live, så kan du vente på, at jeg kommer live næste gang. Så kan du sørge for at være med der, så jeg kan hjælpe jer. Men det du gentager nu, det er de her ord. Og så skal du se, hvad der sker, når vi lige om lidt tester dig igen. Du gentager de her ord, og du skal ikke være for længe om at gøre det. Du skal gentage dem i forholdsvis samme tempo, som jeg siger dem. Og du bliver nede i din krop, lukker din underlivsmuskulatur. Og husk, at du taler til den, du engang var. Jeg er ked af, at det ikke har været trygt for dig at være til stede i den her krop. Jeg er ked af, at det ikke har været trygt for dig at lande til fulde i det her liv. Flot, snø, jeg tager den efterpå. Jeg er ked af, at du ikke har fundet dig til rette i den her krop endnu. Jeg er ked af, at du ikke helt har kunnet finde dig til rette i det her liv. Jeg er ked af den usikkerhed, du har taget med dig ind i det her liv. Jeg er ked af den usikkerhed, du bærer med dig. Igennem lang tid, hvis ikke igennem alt tiden. Jeg er ked af den usikkerhed, du bærer med dig. Altid har været en del af dig. Men hvem siger, at den usikkerhed, du kender så godt, egentlig er din egen.
Så nu mærker du og spørger dig selv, helst højt. Hvis er den her usikkerhed, er det egentlig din? Er den her usikkerhed din fars eller mors? Er den livets? Eller er den det kollektives? Og så siger du interessant. Siger du interessant. Og så siger du, men hvis ikke den er til fulde min, så behøver jeg jo heller ikke at bære på det, der heller ikke er mit. Og så gentager du efter mig. Jeg er ked af, at du ikke hidtil har været fri til at være dig. Jeg er ked af, at du ikke har vidst, hvordan du skulle gøre dig fri. Jeg er ked af, at du ikke har vidst, hvordan du skulle gøre dig fri, hverken kropsligt eller i livet. Og jeg er ked af, at du ikke har været fri til blot at være dig selv. Jeg er ked af, at du ikke har haft plads til dig og være dig selv på. Jeg er ked af, at du ikke har vidst, hvordan du skulle gøre dig fri. Jeg er ked af, at du ikke har vidst, hvordan eller om du nogensinde skulle blive fri. Jeg er ked af, at du ikke har vidst, at du allerede i det her liv er fri. Jeg er ked af, at du ikke har vidst, at du allerede er fri. Du er nemlig allerede fri til at få givet slip på alt det, der ikke er dit eget. Jeg er ked af, at du ikke har vidst, at du blot har kunne ryste dig fri som vand på en paraply. Så siger du, det her, det er din tid, og du er allerede fri. Det her, det er din tid, og du er allerede fri til at være dig. Det er på tide, du henter dig selv mere hjem og på plads. Og kommer ned i den her fineste, kæreste krop. Kroppen er det hjem, du er blevet tildelt i dette liv. Velkommen ned i og på plads i den, når du er klar. Så trækker du vejret frit sammen med mig, som om du trækker ny energi og nyt liv ind i din krop.
Og når du har trukket vejret ind, så tager du en indånding til, mens du holder vejret inde. Og der går du, gjorde jeg det for tredje gang. Og puster ud. Og så gør du det igen. Du trækker vejret ind og holder vejret. Og trækker det ind igen. Og en gang til. Og puster ud. Og mærker, at på anden indånding, vi lige lavede her, så trækker du mere energi ind og lander i dit sæde i form af dit bækken og underliv. Og så går du klar til at lave en sidste og en tredje. Trækker vejret ind og laver en til. Hold og træk ind igen. Og pust blidt ud. Og så mærker du nu, hvor meget forskellen er nu fra 0 til 10, og 10 er 100%, at du tror på de her remser, du kan mærke dem, mens 0 er ingenting. Så jeg er fri i min krop. Fri til. Jeg er fri i min krop. Fri til at lande i det her liv. Hvor meget tror du på det, og kan mærke det den her gang, kontra første gang? Jeg kan altså ikke huske remsen fra før. Måske I kan hjælpe mig. Jeg er fri i min krop. Jeg er fri til at lande i min krop. Jeg er fri til at lande i det her liv. Prøv at se de remser og mærk, hvordan det føles. Og del meget gerne i chatten. Jeg er fri til at lande i den her krop. Jeg er fri til at lande i det her liv. En af jer er i hvert fald landet mere i kroppen og kommet ned på plads. Har I lyst til at dele i chatten i to eller tre skønne sjæle, hvordan det føles for jer? Jeg ved ikke, hvem den tredje er. Og jeg er ikke tryg ved, at der er nogen med, som jeg ikke kan se, hvem er. Så dig, der er med her anonymt, jeg vil gerne bede om, at du en anden gang bliver væk, når jeg ikke kan se, hvem der er med. Det føles ikke særlig rart eller trygt. Jeg kan godt se Kara og Sne. Har I lyst til at dele Kara og Sne, hvordan det var? Snø. Kære Snø. Ellers så vil jeg lige så stille tjekke ud og sige, at det var det for nu. Og følg med. Og stay tuned og inviterer gerne ind. Og der kom Lone, tror du faktisk hedder. Ikke sikker. Nej, det er Jane. Det er Jane over fra Føen fra Nyborg. Velkommen til, Jane. Kom du lige på nu, Jane? Eller synliggjorde du dig? Så se videoen her på replay, hvis du vil tage den en gang til med at komme ned i din krop og mærke dig selv. Inviter endelig nogen, du kender med ind, men husk, de her mennesker, du inviterer med ind i gruppen, må ikke være ofre eller have ondt af dem selv. Det er mennesker, der ligesom dig gerne vil have det godt. Nå, kære Snø, hvor fint. Du deler det så fint, tak. Det var vældig fint. Jeg fik rykninger i kroppen. Velkommen til, Jane. Vi er lige ved at være færdige. Snø skriver, jeg fik rykninger i kroppen. Lidt modstand på at være i kroppen med tanke på smerten i læggene. Glæder mig til at gøre det jævnligt for at se, hvor er det dejligt at læse. Så det er jo fantastisk, at videoen er allerede optaget. Den kommer til at ligge her fast lige om lidt, og så kan I gå ind og se den igen. Jeg håber, I vil gøre mig den ære at invitere flere med ind i gruppen. Det vil betyde rigtig, rigtig meget for mit hjerte. Og nu lægger jeg lige linket til det her forløb. Både til især det link, jeg lægger herind nu, det er linket til... det gør jeg bagefter, fordi jeg kan det ikke lige nu. Det er linket til den 23. april, hvis jeg har lyst til at komme med, hvor det er til fulde det her, der foregår i hele 3 timer. Nu skal I drikke en masse skøn, en masse vand, jer der har været med her. Tak fordi I så med. Sov godt om ikke så længe. Kys og kram til dig fra mig.